Vi deltager i Security Tech Space, fordi det handler også for os om at skabe et netværk og bidrage med det, vi kan ind i sådan et konsortium som det her. De kompetencer, som vi kan bringe ind i Security Tech Space, er helt klart nogle andre juridiske kompetencer end dem, som man traditionelt ville forvente. Vi gør rigtig meget ud i at undervise og kommunikere de her sådan relativt svære juridiske budskaber på en måde, hvor det er sådan, at de kan forstås bredt i de organisationer, som vi samarbejder med. Og vi arbejder også på noget digital understøttelse af nogle juridiske ting, som der egentlig ikke rigtig er nogen, der har gjort før. Vi ser os jo også som tolke eller brobygger imellem i virkeligheden juraen og teknologi. Vi kan som jurister få informationssikkerhedsfolk til at smile nogle gange, når vi sidder og taler med dem. Og det er sådan ret usædvanligt. Det vi kan se, vi lykkes med, og som jeg også tror på, der kan bringes med ind i konsortiet, det er det der med dialogen imellem forskellige faggrupper. Og en accept af hinandens fagligheder, for det er sådan, at vi kan få hele det her cyberområde til at lykkes.